nærmest er utryg for at bade sammen med alle de dejlige kvinder. Min æren synes nu alligevel, at det er ret rart at blive vasket af mor. Ernst ser hans mor optaget, så nu vil han imponere den søde pige. Nu er den film, I har ventet på alle sammen. Ernest i svømmehallen. En nervepirrende familiefilm. Se den på fredag med din far og mor eller søster.